Godmorgen fra dag 1, dag hele 1. Er vi klar til at spise morgenmad, eller hvad? Jo. Det er første hele dag her på Rulers, og vi er alle sammen mega sultne, og vi er trætte, og vi glæder os faktisk bare til at ligge ved en pool og spise noget mad. Vi kan lige få at se vores udsigt her. Det her, det er simpelthen status, og status på vejret, det er sådan lidt overskyet lige nu. Så det skal vi lige finde ud af, hvor solen bliver af. Men ja, i det mindste så er det 26 grader. Ja. Ja. Så vi kan lige holde til det. Nu går vi lige udenfor og ser. Og du har placeret dig lige her i den her, ikke også, Skat? Ja. Mm, med din bog i hånden. Skal vi tage den med ned til morgenmaden? Ja, det er bare. Ja, der er sådan rigtig fugtigt vejr. Puha. Nu skal vi lige finde rundt i det hele her. Ja. Så vi kommer op til morgenmaden. Og han ser meget pænt ud. Så nu skal vi lige se, hvad de har af udvalg herovre. Vi er tilbage fra morgenmaden, og det må vi ærligt indrømme ikke var sådan en kæmpe oplevelse. Jeg tror måske lidt, at vi finder sådan et morgenmadsted i morgen og tager ud og spiser der i stedet. Men nu er vi også tilbage her på vores lille værelse, og så vil vi lige skifte noget badetøj og tage ud og bade. Poolen den ligger lige hernede, selvom vejret er sådan lidt mærkeligt i dag. Der står faktisk lyn og regn, så det er sådan en kæmpe joke, at vi rigtig er taget afsted. Og så regner det også bare her. Det regner ikke endnu. Og Alma, hvor er du på vej hen, skat? Men det er altså varmt nok. Det er sådan 26 grader lige nu, og det bliver kun varmere. Så vi vil have badetøjet, og så hopper vi altså lige her ned til poolen. Hvad er det? Ja. Hvad har du fået på? Har du fået dine små badesandaler? Ja, det er far. Han tager solcreme på. Nu er vi altså kommet i badetøjet, og Simon har pustet den her op. Så vi er altså bare klar til at komme ned i vandet. Okay, vil du putte kroppen på? Vi har lige været oppe på værelset og vende. Det er ikke så nemt at filme ned ved poolen, fordi vi ligger jo faktisk bare, og så bader vi lidt. Men Simon og Alma er lige oppe på værelset. Jeg har lige prøvet at give hende en lille lur, men det er ikke sådan så nemt. Og så er der simpelthen det her vandgymnastik og virkelig høj musik. Det ved vi ikke lige helt om af os, men det er meget hyggeligt. Og nu går Mathias og jeg lige over til snackbaren og finder lidt snacks, fordi vi er ved at være lidt sultne. Det er snackudvalget det her. Så er man på All Inclusive. Og hvad er det herovre? Det er saucer. Vi bare har nogle fritter. Du skal tage de der bakker. Det her, det er ikke frokosten, det er bare sådan en snackbar, som man lige kan tage med ned til poolen. Tak. Så er det fries. Jeg kan spise fritter. Vi er lige kommet op på værelset endnu en gang, og har lige gjort os lidt klar. Jeg har skiftet til en kjole, så er vi simpelthen færdige med at ligge nede ved poolen og dase for i dag, tror jeg. Jeg tænkte lige, jeg vil fortælle jer om en af mine vigtigste pool essentials, inden vi skal videre i programmet. Det er nemlig dem her, eller måske ikke sådan helt dem her, men det er netop fordi, jeg ligger og lytter til lydbøger dernede. Og det gør jeg altså herinde på Saxos app. I kan se den bog, jeg lytter til lige nu. Det er altså den her, som hedder Det begynder med os. Og hvis man kan huske min sidste ferie, så læste jeg altså etteren i den her lille serie. Den var simpelthen så mega god, så jeg har glædet mig til at høre nummer to her. Bogen den handler om Lily og Atlas, som man jo hører om i bog nummer et faktisk. Jeg ved, der er sindssygt mange af jer, der allerede har læst etteren, og den kan seriøst kun anbefales. Og når man har læst den, så bliver man næsten også nødt til at læse den her nummer to, fordi det er simpelthen så mega spændende at høre deres historie, og så høre, hvor det ligesom ender. Jeg har allerede lyttet til lige knap 5 timer af bogen, og den varer 10 timer i alt, tror jeg. Men sådan lige hurtigt, meget kort fortalt, så er der jo Lily her, som er hovedpersonen. Hun møder Atlas, da hun er ung, og han er også ung, og han er så faktisk hjemløs, han bor i sådan et forladt hus. Det er faktisk en ret barsk bog, fordi det handler om vold, men sådan selve hele fortællingen er bygget op om en kærlighedshistorie. Så man følger altså deres sådan eventyr, og så i bog nummer 1, der møder Lily jo faktisk Ryle, og deres forhold, det udvikler sig så, men så støder hun så ind i Atlas igen, som man sådan får flashbacks til hele tiden og høre om deres historie, da de er små. Nu ved jeg ikke, om jeg får sådan blandet de her bøger godt sammen, men i hvert fald her i toeren, der er det Lily og Atlas, man hører om, og så kan man jo så høre, hvad der sker med dem. Det er i hvert fald en mega spændende bog, og jeg elsker at lytte til det. Jeg lytter også faktisk, når jeg falder i søvn om aftenen. Men ellers så har jeg det med ned til poolen. Jeg lytter også i flyveren på vej herhen. Det er bare mega afslappende og hyggeligt at ligge og lytte til sådan en fortælling. Men det bedste af det hele er jo faktisk, at jeg har rabat til jer. Og det er altså faktisk, hvis I ikke har været medlem af Saxo Premium før, så får I de første 30 dage gratis. Det vil altså sige, at I kan lytte her i hele sommerferien gratis. Men ellers så kan jeg få de første 3 måneder til 33 kroner om måneden. Og det bedste ved Saxo Premium, det er altså, at der er ubegrænset lytning. Det vil sige, at der er ikke sådan et bestemt antal timer, du kan lytte til. Du kan lytte lige så meget, du overhovedet
overhovedet har lyst til. Og så er der altså over 90.000 e- og lydbøger, tror jeg det var. Så man finder i hvert fald en hel masse spændende bøger derinde. Både 1'eren og 2'eren af den her bog, jeg snakker om. Og det er altså Colleen Hoover, der har skrevet dem. Så eventuelt søg på hendes navn, så skal de nok dukke op derinde. Så det er altså bare lige en anbefaling her fra mig. Og jeg skal selvfølgelig nok lægge et link til nede i beskrivelsesboksen. Og dernede, der kommer også lige til sådan at rise op de her ting, jeg har sagt. Men det vil jeg egentlig bare lige hurtigt fortælle jer. Og så skal vi faktisk tage ned i byen nu her klokken. Den er 2:30, så jeg har skiftet til noget andet tøj, lige taget lidt mascara på, og så bliver jeg altså klar til at gå derned. De andre, de er lige gået lidt i forvejen, så nu vil jeg løbe afsted efter dem, og så skal vi ned og se, hvad der er ned i byen. Vi bor her i Faliraki, og tror lidt, vi skal ned og finde et spisested, hvor vi skal have lidt frokost. Det har vi nemlig ikke sådan rigtig spist endnu. Vi fik spist lidt på fritter nede ved poolen, men ellers så skal vi altså lige ned og kigge en lille smule. Så er vi da lige totalt modlys her. Nå, vi har altså lige fundet et sted og sat os, fordi vi var sultne, og vi var tørstige, og Alma hun sov. Hun er endelig faldet i søvn herom. Men nu sidder vi altså her, og vi har bestilt nogle gyros og lidt forskelligt. Ja, sådan. Den var god. Er der kerner i? Ja. Kerner i oliven. Ej, den er god. Ja, den er god. Lige smag betaen. Er den god? Se lige, hvad der er kommet. Tzatziki. Er den god? Ej, det er faktisk sygt lækker. Ej, ej, ej. Okay. Thank you. Nu har vi lige fået den her. En gyros med kylling. Så har han fundet chili nuts herovre. Han har næsten ikke snakket om andet siden i går. Og jeg har lige fundet dem her. Det skal vi så ikke have. Men vi har lige hoppet herind for at handle lidt snacks og essentials. Hvad var det, du sagde, der var heromme? Okay. Jeg tror, jeg har ikke set de her ting, de her flasker, hvor du gør, at jeg siger, at det er. Nej. Har du ikke det? Nej. Men skal vi handle her eller til dig? Ja, jeg har godt set det. Alma ligger hernede og sover. Med åben mund, ligesom Simon altid gør. Hov, er du gået i gang med at spille Uno? Nå, hvad hedder det? Det er lang tid siden, jeg har opdateret, så jeg ved faktisk ikke engang, hvad det sidste er, jeg har filmet. Men vi har været nede at bade, vi har været herop, og nu er vi endnu engang klar til at komme afsted. Vi skal lige hen og spise noget aftensmad op i den her buffet. Det er vi lidt spændte på lige at se, hvad det er for noget, og om det er forhåbentlig lidt bedre end morgenmaden. Den var vi i hvert fald ikke sådan helt vildt imponeret over. Så nu vil vi smutte derop, og så skal jeg hjem tilbage her og lave noget arbejde bagefter. Og så tror jeg, vi skal spille et slag Uno udenfor på terrassen. Mens hende her, hun sover. Er du klar? Er du klar til at spise noget aftensmad? Er du klar? Prøv at se, så skal jeg holde den her op. Så er vi klar her på dag 2. Jeg starter lige vloggen her lidt senere, fordi vi har været nede og spise morgenmad. Vi valgte simpelthen at spise her på hotellet igen. Men så er planen nemlig, at vi skal ind til Roters by. Der går nemlig sådan en bus her fra hotellet derind til. Så det er altså det, vi skal nu her. Og bussen går lige her 10 minutter, så vi skal faktisk til afsted. Men ellers efter morgenmaden, der var de andre nede og bade. Jeg skal lige sætte min hat her. De andre var nede og bade, og så har jeg bare lige ligget her og redigeret lidt vlog og prøver at uploade noget. Men internettet er så sindssygt langsomt, så jeg er lidt spændt på, hvornår den kommer op. Men nu står den og uploader her hele dagen, mens vi er væk. Og så håber jeg og krydser fingre for, at jeg kan lægge den op her i aften. Men den vlog er jo sådan set allerede ude, når I ser den her. Men så er vi ellers bare klar. Alma er kommet i sommerkjolen, og vi er lige ved at pakke klapvognen. Tror lige, vi har tænkt os at tage lidt badetøj med, just in case, fordi det er simpelthen så varmt. Så det er rart lige at kunne bade lidt, hvis vi kommer forbi en strand. Er du klar, skat? Så du lige og lufter dig selv i hovedet? Det er dejligt bare med lidt frisk luft. Jeg tror ikke, vi når bussen. Og se, er den kørt? Eller kommer den om et minut? Jeg føler altså bare, at den er kørt. Ja, det tror jeg også. Ej, men så tror jeg altså, at den er kørt, Mathias. Ja, så skulle man lige booke en tid. Så nu står vi her og vil en tid til i morgen. Så det er så i morgen, vi skal ind til Rotas i stedet for i dag. Så er vi klar til at stå her om 24 timer igen. Jeg tror simpelthen, at vi skal ned og rutsche på vandrutschebaner. Eller nogen skal. Og Alma skal have en lur, så kan Simon og Mathias tage i det der vandrutschehalløj. Fordi det er der her til hotellet, der er sådan et lille område med vandrutschebaner. Så jeg vil ligge og sole imens, at de bader og Alma sover. Nu er vi lige skiftet til badetøj. Nu går vi ned for at bade. Simon og Alma, de er gået forvejen, og Alma hun er faldet i søvn. Så vi smutter lige forbi den der lille snackbar og henter nogle pommes frites. Og så skal vi ned og bade og sole. Vi har fundet vores spot hernede ved vandrutschebanerne, hvor der også er en lille børnepool.
Og jeg skal simpelthen teste den her. Jeg har ærligt ikke prøvet den her siden jeg var 16 eller sådan noget. Jeg ved ikke om I kan huske, at den var sådan hype overalt engang. Det er mange år siden, og jeg har aldrig fået den prøvet. Så nu har jeg altså købt den her endelig langt om længe. Og det er den med watermelon, fordi det var den, jeg kom frem til, at jeg kunne læse, var den, der gav den mørkeste tan. Så det er sådan en tanning oil, og så er der SPF 6 i, så jeg har altså lige solcreme på i forvejen, fordi SPF 6, det er alt for lavt, og især i den her varme og UV-stråling. Så skal vi lige se, hvad UV'en er på. Jeg bruger den her UV-index-app, hvis nettet gider at være med hernede. Men ellers så har UV-indekset ligget på sådan noget 9, et eller andet, så det er ret højt. De andre, de har lige prøvet en vandrutsjebane. Var det sjovt? Var det det? Hvilken af dem prøvede I? Den der var der 4 af dem. Ej, jeg nødt til ikke at se det. Nej, det skal du også prøve. Skal det? Ja. Jeg ved ikke, om I kan huske, da jeg prøvede vandrutsjebaner på Kap Verde. Der skreg jeg hele vejen. Hvem er vågnet herover? Hjælper du med at tage solcreme på? Er du klar for at se? Sådan der. Smør det ud. Hey, skat. Hey. Ja, sådan der. Tak, skat. Hvor er du sød. Skal vi mere? Ja. Hey, skat. Hey. Så skal vi smøre det sådan her. Skal vi gå ned og bade igen? Har du lige fået solcreme i hele hovedet? Yes. Danser du? Det er simpelthen, vi bor lige hernede til poolen, hvor der er meget høj musik lige nu. Altså, er der vand aerobic? Ja, de laver alt andet. De står nede og... Vi har været op og spise frokost, og så har vi lige været her på værelset og vende en gang og lige spise lidt snacks. Nu skal Alma til at sove, og så skal vi tilbage ned til poolen og slappe lidt af. Simon, han er der i fuld gang. Er du klar? Ja. Let's go. Let's go then. Kan du se dig selv nu? Kan du tage over på vlog? Du skal holde den, Palme. Ja. Jeg tager den her. Så kører vi. Eller går. Jeg er hoppet i min kjole igen og har vores lille bæresel. Hvad? Nå, nu går vi altså ned i byen og finder et sted at spise noget aftensmad. Den her. Kom her. Sådan der. Så er vi klar til at gå. Hvad kunne du godt tænke dig at spise til aftensmad? Pizza? Eller måske kunne du tænke dig... Åh, du sidder så dejligt her. Det er seriøst så varmt, at jeg ikke forstår det. Var det 30 grader? Mathias han har fået klapvognstjenesten heromme. Og Alma hun er kommet over til Simon. Nå, vi er stadigvæk på jagt efter noget mad. Jeg tror vi går sådan nedad mod stranden-agtigt. Det er lige lidt kvarters gåtur fra vores hotel. Vi er lige kommet ned til stranden her. Så skal vi lige finde et spisested, vi tænkte. Ja, det er plads til at gå herhen. Ej, hvad har jeg haft siden? Skal jeg lige tage min sukker? Thank you. Så lad os finde et sted at spise. Vi er lige ved sin aftensmad. Vi har sat os på sådan et græsk italiensk sted, føler jeg nærmest der. Og så sidder vi altså lige med udsigt ned til havet. Ret hyggeligt, selvom musikken er ret høj herinde. Men vi har lige bestilt halvdelen af menukortet, fordi jeg ikke kan styre mig med, at jeg starter, så er. Nu vender jeg på tzatziki og alt muligt lækkert. Så er vores mad simpelthen blevet serveret. Jeg har bestilt de her bruschetta, noget spaghetti med champignon. De andre de har bestilt nogle pizzaer. Den ser god ud, den her, Mathias. Og så har jeg jo selvfølgelig bestilt noget tzatziki. Det kan vi ikke komme udenom nu. Vi laver taste-test på tzatziki. Det er lækkert. Jeg tror, at tømmer alt sand fra den sten. Fandt du en sten nede ved stranden? Prøv lige at mærke den her aftensol, der er. Okay, nu er vi dernede i Faliraki by. Ja. Skal I lige se, hvad det er, vi ser, i stedet for, at I skal kigge på mig hele tiden? Det er simpelthen sådan her, det ser ud. Nu skal vi ind og shoppe. Det er shopping, det her. Er det Tommy Hilfiger? Hvorhen? Nå. Og hvad har du fundet? Spiderman. Badevinger. Nå, det er det. Kan den noget? Eller vil man hellere have den i hvid? Jeg ved ikke, hvad du fandt. Nå. Så fik jeg lige shottet et lille armbånd af par solbriller. Så vi har lige aftalt, at Mathias skal have lavet sin allerførste tatovering hernede på Rodas. Og hvad du skal have lavet til? Faliraki. Han har skrevet byens navn, hvor vi er. Det kommer så ikke til at ske. Så er der nogen derhjemme, der ikke bliver så tilfredse. Det ville måske heller ikke være så sejt, hvis du får skrevet Faliraki. Den er da meget sød. Jeg skal lige se, skal vi også have den her ved siden af? Meget sød. Hvad skal jeg begge to? Ja.
skal jeg lige købe en drømmefanger til Amanda? Den er da meget flot.